i gang. Men i øvrigt så har Whispering Giant, som vi kan huske de 2 foregående år, vundet 3500 kg modificeret pladsen på herren Kyllingerena i Eurocap-weekend. Så de har noget at leve op til. Jeg er rigtig med det der, jo. Peter, er du sikker på det? Ah, det er god nok. Fuld til Whispering Giant. Rigtig gode træk derovre med Fox og Black Power, og forhåbentlig også en fuld off med indtil videre Cougar og Whispering Giant her. Men til dem, der er på parkeringspladsen længst væk op imod Messecenteret, så skal vi lige gøre opmærksom på, at det er ikke nogen super god idé at krydse banesporet. Vi er faktisk blevet politianmeldt, fordi Arriva, de synes ikke, det var super godt, der var nogen, der sprang over banen.